Så det her må være del 177. Vi har optaget 25 minutter. Og video bliver splittet efter 24,5 minutter. Så velkommen til del 177. Og som sagt, vi kører op mod den vulkan, jeg blev så optaget. Jeg kører ned mod færgen, jeg så ikke videokameraet og var nu tør for plads. Og jeg ved ikke, hvor lang tid jeg kører. Jeg skal køre 5-10 minutter. Og vi sad fast, og jeg har glemt at repare min truck, og nu kører jeg så tilbage op til det vulkan, eller hvad nu er der. Og kigger, hvad der er, og så kører jeg sådan tilbage igen. Ned til færgen, fordi så har vi altså optaget det hele. Den her strækning her. Men der er bare så lidt længere, end man regner med. Ja, det er en stor afstand på Island, så... Men så kommer vi altså op til den vulkan, eller nu der er. Alligevel, det er fordi, jeg har simpelthen glemt at reparere min truck. Men vi kører ikke hen nogen steder og reparerer, hvis det ikke sådan lige er på ruten. Simpelthen, vi er forsinket nok. Men se der. 38. Man kan ikke rigtig... Ja, vi må se, hvor mange timer der er tilbage, når vi har taget færgen. Ja, vi er først slet ikke på vej. Vi kører den forkerte vej nu. Bare sådan en lille tur tilbage, det er faktisk, ved jeg ikke, 200-300 km, jeg kører tilbage nu. Ja, hvis der er 200 km tilbage, og 200 den anden vej, det er 400 km ekstra. Vi har optaget det her alligevel. Det kan være, at vi ikke fik gjort det alligevel. Men ved du hvad, jeg vil lige kigge hurtigt på uploaden til altså YouTube. Så jeg ikke bare begynder at ligge og køre en time og uploaden er stoppet. Nemlig, den er, ja, den er simpelthen stoppet på 98%. Og 47 sekunder, det kan vi godt finde på, at det er mig, jeg tager den. Del 112 er på 98% og 47 sekunder tilbage. Så det har altså været virkelig. Det har været virkelig noget af et projekt at få uploadet de her mange truckvideoer. Jeg må lige putte ikke så meget kø nu, når de er sådan, de stopper hele tiden. Så lægger vi 13 og 14 på, og ikke mere.
Så er del 113 lagt i kø. Og det er lige 114 på, så ikke mere. Og de lige stopper efter 20 minutter og en halv time, så kan det være lige meget. Men er uploaden den kører den del timer uden stop i går. Og jeg skal lige kopiere beskrivelser ind i 13 og 14, så er jeg klar her. Men der er så også til, hvad så, så har jeg gjort forkert, det er 113. Ja, så er jeg 2 gange 113, det må lige cancel. Jeg har lagt 113 på 2 gange måske. 113 og 114. Så 114, og jeg skal lige have beskrivelsen, så er jeg klar her. Men jeg gider ikke at springe op 3 gange i timen og kigge. Så oplåden, der vil altså bare lige stoppe nu. Nu vil jeg godt lige køre det der op, og vi kører ned til færgen og færgen over. Jeg kan stoppe 3-4 gange i timen. Det ødelægger mit spil meget, det her. Med det upload-problem. Det der flotte Geyser springvand, det fik vi vist optaget. Det ved jeg ikke. Det kan også være, fordi vi skal køre dernede bare for sikkerheds. Altså, det kan godt være, at jeg er faldet så meget staver, at vi simpelthen heller ikke har optaget det. Der er sådan en flot varmvands Geyser. Det kan godt være, at jeg har kørt så lang tid. Simpelthen, der har været slukket rigtig lang tid. Men nu har vi da optaget hertil, så. Det var faktisk meget pænt. Ved du, jeg vil godt lige køre dernede igen, så er du sikker på, at der er med. Og så kører du op til den der vulkan, der nu er. Der er sådan nogle halløj. Der står faktisk også en tekst her, jeg kan bare ikke læse det. Men Anton har så været her også. Jeg går ud i tredje persons view.
vlog, men vi har måske været her. Men nu er du sikker på, at det er blevet optaget. Jeg skal lige lidt rundt her. Der er sådan noget sten der. Jeg fik traileren rundt sidst. Sådan. Lad os komme op og se, hvad der er deroppe. Så kommer vi så deroppe alligevel. Så det havde vi så ikke gjort, hvis jeg er nået færgen. Så der var også lige noget med en... måske jeg har en besked på min mobil. Jeg må lige kigge. Det er lige nødt til at kigge, glemte jeg. Jeg er ikke vant til at bruge Twitter på min mobil. Jamen, jeg stopper ikke lige. Jeg stopper ikke video nu, fordi jeg bruger Twitter på min laptop her, så skal jeg til at stoppe videoen og exit truck. Jeg tror ikke, det var noget super vigtigt. Men det vil jeg gøre om 2 timer og 20 minutter. Nå, det her hukommelsekort er fuldt. Men der står et eller andet. Kala Vulkane. Et eller andet der. Krafla Vulkane. Det kan godt være det. Krafla. Det finder vi ud af. Der er noget faktisk, man kunne køre hernede. Så Island, det er noget helt specielt også. I Promos, det er også noget, der det er helt specielt. Ja, Krafla Vulkano.
km i timen. Så vi lige af her. Meget. Vi har en motor, der er skadet også. Kraftigt kæmpe. Det er simpelthen, det er måske sådan et varme, termisk, geotermisk. Nej, hvad hedder det? Kraftigt vulkano. Det er sådan et geotermisk varmeanlæg. Altså, hvor det er varmt vand, de pumper ned til undergrunden. Her. Ja, så staf oveni. Det er sådan noget geotermisk varme. Det er jo, man pumper vand ned dybt ned i jorden, og så opvarmer jorden det. Jeg kan sove her. Det kan man også her. Vi skal køre ned den anden der. Vi kan i hvert fald vende rundt her. Standard objekt, det er simpelthen noget, han har fået lavet, eller selv har lavet. Og man kan også køre lidt ned der. Det her, man kan sove her. Og kan vi ikke vinde rundt her, så kan vi da bakke rundt. Ja, man kan sove her. Det er ikke noget, der er standard. Det er sådan noget, han har lavet selv. Han har fået andre til at lave. Så har Anton været her. Så det var ikke sådan en vulkan. Den er ikke med, som siger. Det ligger under jorden, så. Men lad os køre her til venstre. Bare for så også at være her. Ja, meget flot. Ja, det må
repareres. Det er det der problem med den map igen. Ja, jeg er simpelthen... Ja, der er ikke nogen vej op her. Den viser, at der skal være vej herop til venstre. Der er ikke nogen vej her, hverken til højre og venstre. Jeg tænker på, at man prøver at bakke hen i modsat vejbane. Sådan, vi kan komme rundt. Der. Du kan se, at GPS'en virker og viser, at der skulle være en vej her. Okay, der er der så måske også det, den der. Det er simpelthen den her vej her. Der er der også. Nok mere over den anden der, men der kan jo være noget, det finder vi ud af. Man kan ikke komme rundt her. Der er skiltet her. Det var der så. Det er klart, der var sådan, jeg var ikke lige klar over, at det var hvid vej.